gjort det dårligt eller noget. Du skal frem, fordi at vi tager Asger ud, og så får vi... Så får vi... Jamen så... Drenge, også på midten, når de ligger der. Angriberne skub nu ind, så ligger mellem, så de når begge. Jeg har tre mænd ude i siden. Vi er meget godt, vi står virkelig med mange. Prøv at stille, Daniel. Jeg vil så meget gerne blive forfærdsvis. Jeg vil godt tage angriber, hvis jeg skal være... Jeg kan godt gå i front. Ja, sådan jeg kan godt gå i front. Jeg er nødt til at gå i front, hvis det skal være. Ja, jeg tror bare, du skal være. Julius blive forsvaret. Ja, Julius blive forsvaret. Du kan også godt tage højde. Du kan også godt tage højde. Vi gør det lige til at starte med, så. Så lader vi Julius blive tilbage. Så tager vi også. Jeg skal lige sige noget, Heidi. Lad mig lige sige noget andet. Jeg må lige klappe... Den her mand måske. Ja, det er den her maskine på. Sådan er tre andre målscorer, men hold kæft, det spiller godt, Jesper. Det er virkelig gået... Nogen, der skal være. Ja, der er ikke, nu skal vi sige noget. Der er, vi får en 3-0, hvis vi har læst deres det der Zoom. De er gode til at komme flere. Fucking ved, gutter. Ja. De kommer med et kæmpe pres nu, så vi skal bare holde hovedet koldt. Ja, I et svim, spark lort du væk. Mini, gutter, vi lukker fucking den her kamp. Kom så! Kom nu, gutter! Kom nu, gutter! Kom nu, gutter!